Man får de bedste kompetencer til at arbejde med social media, hvis man er nysgerrig, og man prøver selv. Det kan være simpelthen, at man bare prøver at være en af dem, vi er vores praktikanter nye. Han lavede sådan en YouTube-kanal, hvor han anmeldte biler. Sådan noget bare med at prøve sig frem og være rigtig nysgerrig omkring det. Men også noget med at læse, følge tingene. Lad være med at kun lytte til dine lærer og dine bøger, men lyt på nettet. Læs. Vær nysgerrig. Typiske social media opgaver, det kan være, at man skal udvikle strategier omkring, altså guidelines eller strategier for nye platforme eller for nye launch, nye event. Det kan også være altså at udvikle content, men det kan også være at sætte nogle processer i gang, i hvert fald en global virksomhed, der omkring at få operationaliseret social media, så man faktisk får sat nogle vaner omkring det at arbejde med social media i gang. Så der er både det strategiske, eller hvor man kigger fremad, der er det kreative, hvor man udvikler noget, og så er der det her med at gøre noget hver dag, og vide, hvordan man gør det.